står her på Middelfart Gymnasium, og jeg har tænkt mig at opsøge nogle studerende, som vil tage stilling til abort. Jeg er sikker på, at vi kan stole på, at de studerende har en god holdning. Jeg står så her sammen med Esben Aagaard fra 3. sæt, som vil tage stilling om abort. Hvad synes du om abort, Esben? Umiddelbart så har jeg ikke noget imod det. Jeg synes det er det er noget du selv skal vælge, og så har jeg også mening om, at der er mange der er imod det på grund af deres moralske grundlag for det, for eksempel at når det er så dræber du barnet ind i dig. Men efter min mening så er det i princippet jo bare et foster, som der har fået videre genetik fra hver af dine forældre, men stadig så har det jo ikke nogen forstand, og det aner ikke, hvad der sker, og hvis det er det bedste for alle, og hvis det kommer ind til en verden, hvor man ikke rigtig er ønsket, så kunne man lige så godt bare. Ja, okay. Jeg står nu her sammen med Josefina Bunde, som er en del af filosofiholdet her på Middelfart Gymnasium. Hvad synes du om abort? Altså jeg har sådan lidt en splittet tilgang til det med abort, fordi at i og for sig så går jeg ikke ind for abort. Jeg synes, at det er forkert at slå babyer ihjel. Men jeg kan godt se ideen i, at hvis man ved et uheld er blevet gravid, som for eksempel 16 år, så har man måske ikke de rette midler til at kunne tage sig af et barn, og så synes jeg, at det er forkert at sætte et barn i verden, som ikke vil få en god opvækst, grundet at man ikke har de rette midler til at kunne tage sig af det. Men hvis man derimod er det ældre og egentlig har sit liv i orden og sådan noget, at det er udelukkende på grund af, at man ikke måske lige synes, at det skulle være nu, der skulle være et barn, så synes jeg, at så må man tage ansvar for sine handlinger, og så må man få det her barn. Hvad synes du så om abort i forhold til det, at der er en risiko for at blive handicappet? Det er jeg meget modstander af. Fordi at jeg tror, altså jeg ved godt, at der er selvfølgelig et helt masse arbejde i at skulle tage sig af et handicappet barn. Selvfølgelig er det det, men jeg tror på, at når man først har fået det her barn og lært barnet at kende, så tror jeg ikke på, at man vil elske det her barn mindre, end hvis barnet var rask. Og så synes jeg, at det er lidt forkert at skulle sådan lede efter det perfekte samfund, at der må ikke være nogen skavanker eller mutationer. Og sådan, så jeg synes egentlig, jeg er meget modstander af at skulle lede efter det her perfekte samfund, hvor vi ikke må have børn med Downs eller spastikker eller alt muligt. Okay, tak. Jeg står nu her sammen med Jeppe Møller, som også er en del af Middelfart Gymnasiets filosofihold. Hvad synes du om abort? Jeg er for. Jeg synes, det er super fint. Jeg kan ikke se noget galt i det, at hvis man fortryder, eller hvis man ikke har ressourcerne til at tage sig et barn, så synes jeg, det er rigtig fint at have det i. Hvad så med... Jeg ser ikke noget galt i det. Nej. Hvad så med abort i forhold til mongole børn, eller børn har risiko for at blive handicappet? Det synes jeg næsten bare er endnu bedre, fordi så tager man jo højde for, at der er nogle forældre, der ikke magter, ikke har penge, ikke har kompetencer til at kunne tage hånd om et barn og sørge for, at det får et ordentligt liv, så det synes jeg også er rigtig fint. Okay, tak. Meget medmenneskeligt. Tak. Det vil sige, at der altså er forskellige holdninger omkring abort her på Middelfart Gymnasium. Vi stiller nu tilbage til Liv Paps, som stadig er i studiet, og som har fået 2 nye filosofer.